Hvis du kæmper med at tabe dig, uanset hvad du prøver, kan dette være præcis det, du mangler. De fleste mennesker prøver diæter, træning og kosttilskud, men intet ser ud til at virke på lang sigt. Det skyldes, at de fleste løsninger fokuserer på hurtige resultater i stedet for holdbare resultater, hvilket ofte fører til frustration og vægtøgning igen. Derfor har GL Pura fået så meget opmærksomhed på det seneste. GL Pura er et kosttilskud, der er udviklet til at støtte vægttab naturligt ved at arbejde med din krop i stedet for imod den. Det hjælper med at øge stofskiftet, forbedre fedtforbrændingen og støtte et stabilt blodsukkerniveau, hvilket kan reducere cravings og holde dit energiniveau stabilt i løbet af dagen. En vigtig forskel er, at GL Pura ikke indeholder hårde stimulanser, så du undgår bivirkninger som uro, hjertebanken eller søvnproblemer. Mange brugere oplever færre cravings, mere energi og et mere stabilt vægttab over tid. Produktet fremstilles desuden på faciliteter, der er registreret hos FDA, hvilket betyder, at det lever op til strenge kvalitets- og sikkerhedsstandarder. Og det kommer med en pengene tilbage garanti, hvilket viser tillid til produktet. Nu er GL Pura ikke en mirakelpille, og det erstatter ikke en sund livsstil, men det kan være et stærkt supplement, hvis du føler, at din krop arbejder imod dig. Hvis du er træt af at starte forfra og ønsker reelle resultater, kan du klikke på linket i beskrivelsen nedenfor for at besøge den officielle hjemmeside, se dagens tilbud og finde ud af, om GL Pura er det rigtige for dig.